Kajakbar er et rigtig dejligt sted om sommeren, men vi er også åbne hele vinteren. Og der har vi et stort lokale heromme bagved, hvor vi har selskaber og fester og koncerter. Vi danser salsa, og vi spiller dart. Og så kan man have konfirmationer og bryllupper. Vi kan også være udenfor, hvor man kan sidde med lammeskind og bål og få en god kop kaffe. Det, der er specielt fedt ved Kajakbar, det er, at du kan sidde udenfor og kigge ud over vandet, mens du nyder en god drink og spiser noget lækker mad. Og det ligger bare midt i byen, tæt på det hele. Super god stemning hernede. Der er flotte lokaler til store selskaber, gode fester, dejlig mad, god musik. Jeg bruger Kajakbar hele året rundt til alle de fede arrangementer, der foregår. Live musik og ligegyldigt hvad man har gang i, så er der altid en fest hernede.